Chamonix er kendt som ekstremskiløbernes favoritlegeplads. Og det ry er bystyret ked af. Det er rigtigt, at have mange hissige unge mænd, der er vilde med løgretskiløb. Men rundt omkring byen ligger der altså også en perlerække af små familieområder. Som for eksempel det her, der hedder Letour. Eneste problem, områderne hænger ikke sammen. Så enten skal man have bilen med, eller også så må man tage skibussen. Wait on your front leg. Gør det aldrig. I need the money.